Hey, hvad så team siger, det er Christian, som er tilbage med endnu en lille video, og du kan nok godt læse, og du kan tydeligvis også se, så derfor så behøver jeg nok ikke at forklare, hvad videoen går ud på, for det ved du allerede. Vi skal snakke om, hvad Google, YouTube, hvad du vil sige, nu vil jeg sige Google, fordi det er ligesom dem, der styrer det her, men de har gjort det her for nylig, og med nylig mener jeg, at jeg har ikke lagt mærke til, om det allerede var ændret i går, men en gang her i nat, eller i morges, eller sådan noget, så valgte YouTube at sige, hey, her er en rigtig god idé, lad os lige gå hen til vores ingeniører og bede dem om at fuck vores hjemmeside fuldstændig op. Jeg har aldrig sådan virkelig været vild med nogle af de ændringer, som Google har gjort ved YouTube, så som de ændrede baggrunden. For eksempel, der var mange af os, vi kunne ikke lide den tidligere baggrundssystem og kanaldesign, men så blev vi meget hurtigt vant til det, og det blev faktisk rolig cool, og det så godt ud og så videre. Så gav de os så det her, jeg kalder det Facebook design. Det er jeg personligt selv også sådan blev lidt handy med at opleve. Ja, ja, whatever. Det gør ikke noget, og så gjorde de det der, hvor man lige pludselig ikke kunne lave video responses mere, og nu har de så virkelig fucket det fuldstændig op. For godt stykke tid siden, der var det sådan, at man lige pludselig, når du lavede en YouTube-konto, så lavede du automatisk også en Google Plus. Google, de introducerede det her Google Plus-pis, som åbenbart skulle være det nye sociale medie. Og der er ingen, der bruger det. Jeg tror, der er så få mennesker, der bruger det, at det er lige før, at MySpace har flere brugere. Altså det eller aktive brugere, det er simpelthen så latterligt. Og YouTube, de gør bare det her, de nu tvinger de dig til at add din konto til Google Plus, og så er de bare fucket comments-systemet fuldstændig op. Det er simpelthen umuligt at holde styr på nye kommentarer, og hvad folk de skriver. Personligt selv, så er jeg jo ikke en lige så stor YouTuber som det flere, men jeg kan allerede forestille mig sådan, som Gex, han vil få fuldstændig fnider af det. Og når jeg ser nogle andre YouTubere, større YouTubere, som jeg følger, de har allerede lavet video med det her, hvor de siger, at det her det er simpelthen så forvirrende. Google siger, at de vil gerne have deres brugere, de kan have en, hvad kan man kalde det, at de kan have kontakt med deres seere. Det er umuligt nu. Jo mindre du har en meget lille kanal og får så få kommentarer, men også det der med, at når man så skal give svar tilbage på en kommentar, så skal man linke den til sin Google, så man skriver to kommentarer, og når man får en kommentar, så får du også to, fordi den ene er Google Plus, og den anden er YouTube, og det er fuldstændig den samme, og det er så forvirrende, og det er så irriterende at bruge, og det her, det er den værste opdatering til dato, som Google nogensinde har gjort ved YouTube. De graver et hul til hjemmesiden, det er simpelthen frygteligt. Hvis det her, det er, hvad fremtiden viser af opdateringer til YouTube, så ved jeg ikke, om jeg vil kunne holde ud, altså, fordi hvad jeg nyder mest ved YouTube, det er at læse kommentarer. Det er det bedste. Jeg vil hellere have 20 kommentarer, end jeg vil have 20 likes. Fordi kommentarer, der kan jeg se, at mine seere er aktive. Jeg kan snakke med dem, jeg kan kommunikere med dem, jeg kan få feedback. Det er de ødelagt. De er ødelagt grunden til, at jeg gider at lave videoer. Så nede i beskrivelsen. Det er ikke noget, nok en, der kommer til at gøre nogen stor betydning, men det er den her petition, som du kan gå ind og underskrive, som bare betyder, at du er en af dem, som vil have det gamle layout med det gamle system tilbage med kommentarerne. Men som vi kan se, Google giver ikke en fuck til sine brugere, og de er i det hele taget ligeglade, hvad vi har at sige. De tænker kun på, hvad kan vi gøre, så den her side kan tjene os flere penge. Jeg har ikke mere at sige til det. Det her, det var bare en rant, en måde for mig lige hurtigt rage på. Lige fortæl jer kort sagt, hvad jeg tænker om det. Så fortæl mig, hvis jeg overhovedet kan finde ud af det nye kommentarsystem dernede. Hvis I overhovedet magter det. Hvad I synes om det her lort. Og inden vi lige slutter af her, så tror jeg bare, at jeg har kun én ting at sige til Google, og det er fuck dig, Google. You fuck it up.